Okay. I begge to casinoet. Jeg tager lige brillerne. Du har taget med, Andrea. Hov. Jeg kan jo ikke se noget. Det er mig, du har på. Lad være med det. Lad være med det. Andrea, kom lige her. Tager du ikke lige brillerne af? Jo, men jeg tror jo. Sådan, værsgo, Ole. Tak. Nå, det er jo det. Ja, du må hellere tage den på. Sådan.